norske. Nej. Hvad er du hører om? Hvordan du taler vietnamesisk? Jeg er meget god at snakke vietnamesisk. Du ikke kan sige, at jeg er dårlig at snakke vietnamesisk. Jeg er meget sur. Du forstår, hvad jeg siger. Du ikke forstår, du siger, ja, hele tiden. Efter du spørger igen. Hvorfor? Hvad? Hvad siger du? Jeg siger, forstår du, hvad jeg siger? Du siger, ja. Efter du spørger hele tiden. Jeg er meget træt. Jeg er træt, du forstår, hvad jeg siger? Hvor griner du hele tiden? Du ikke griner. Du griner, hvorfor griner du af mig? Du griner hele tiden. Ja, jeg snakker meget godt dansk. Mine venner siger, du snakker meget godt dansk. Jeg spørger skængler fra 1 til 10, hvor god jeg snakker dansk. Og de siger, du snakker tip-top engelsk. Men jeg siger, nej, jeg snakker kun okker. Men de siger, nej, engelsk. Jeg siger, mange tak, min ven. Jeg giver ikke snak mere. Du griner hele tiden. Jeg gerne vil savne. Jeg arbejder lige om lidt.